Har du læst de nye og mega seje Beduna og hyggefisbøger? Hvis du ikke har, så kan du finde dem på beduna.dk. Okay, hvis bare du kunne give mig en lille bitte smule plads at bevæge mig rundt på. Tak. Det føles sådan helt vildt mærkeligt at være inde i Disney Dreamlight Valley igen og bare skal fortsætte med alle de opgaver, som vi plejer at lave. Vi skal hjælpe beboerne i landsbyen. Vi har været igennem en kæmpe finale. Historien med forglemselen er slut, og jeg synes simpelthen, altså jeg tænker stadig på det og bare tænker, wow, det var fantastisk. Åh, oh, ja, der var en paraply. Ups. Det har simpelthen været så fantastisk, og jeg glæder mig så meget til, at vi skal i gang med Act 2. Og indtil da, så skal vi jo bare lave de opgaver, vi mangler her. Og der står forglemselen bare lige i min baghave. Jeg synes stadig, det er super mærkeligt. Siden jeg lavede den video med finalen, der har jeg også lavet en lille guide til, hvordan du kan få din egen regnbuerev. Hvilket pet har jeg egentlig med mig? Har jeg overhovedet noget pet på? Nej, den er væk. Men det var altså regnbuereven, som vi kunne få her, og det var super svært at få. Eller ikke svært, men den tog tid at få, så jeg er lidt stolt af den. Og undervejs, der fik jeg også den her pua, som er en gris. Og, men jeg tror altså stadig, at min favorit, det er den her. Den er altså virkelig flot. Jeg har lavet det her outfit til i dag, men jeg er ikke helt tilfreds med det. Og så kom jeg til at tænke på her, at i Starparfen, der har jeg fået collectet nogle flere ting. Blandt andet det her flotte ildsted. Og en statue. Og så har jeg simpelthen også fået samlet den her. Og den er jo flot. Og den tænker jeg, jeg vil have på. Den er hernede. Ej, men se lige. Så behøver man ikke tænke over, hvad man ellers skal have på. Den dækker bare det hele. En lille rød panda. Inden vi går alt for meget videre, så er der noget, vi lige skal have overstået. Og ja, jeg har lige fået den gode fe til at følge efter mig, fordi jeg vil gerne blive bedre venner med hende. Der var for lidt tid siden, Merlin han var meget insisterende på, at Ursula og mor Gothel de lavede ballade. Og så satte han mig til at overvåge dem. Og det kom spillet så til at sætte i gang på et tidspunkt, hvor jeg ikke optog. Men det vi kom frem til, det var, at det virker ikke rigtigt, som om de laver ballade. Det virker lidt, som om det er bare Merlin, der er mistænkelig for ingenting. Mistænksom. Så det skal vi lige ind og sige til ham. Så det der skete, det var, at de udvekslede nogle flasker med noget i, som Merlin vil sige er potions. Men jeg spurgte Ursula. Og Ursula siger, at det bare er sådan noget til at komme af med skadedyr i det store piletræ. Og det tror Merlin ikke på. Altså jeg synes bare, det virker som om de er gode venner. Det tror Merlin så heller ikke på. Ursula har ikke venner. Kun folk, hun kan bruge. Ja, jeg stoler faktisk heller ikke rigtig på hende. Når han har givet mig noget for at takke mig. Noget Dreamlight. Åh, fantastisk. Det er glimrende. Nå, men aftalen det er, at vi lige ser det an. Fordi nu har jeg jo snakket med Ursula, så nu tror jeg, hun sådan... Hun lægger lige en dæmper på balladen, hvis hun laver ballade. Og så er det jo lidt kedeligt at gå og holde øje med hende, ikke? Nu er der faktisk en opgave, som jeg har lidt dårlig samvittighed over, og vi ikke har lavet før nu. Fordi det er så lang tid siden, at jeg lovede Olaf, at han skulle have en scene, og han skulle opføre sit show og sådan noget. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men jeg tror altså, vi er nået til finalen nu, og Olaf han går her. Søde lille Olaf. Det er næsten tid, og der er så meget, vi skal nå at gøre inden. Det virker til, at Olaf han er virkelig nervøs. Så vi har scenen klar, vi har manuskriptet klar, og vi har skuespillerne. Men vi skal få scenen til at se livagtig ud. Vi skal have nogle props. Rekvisitter hedder det. Okay, så jeg skal lave sådan nogle rekvisitter til scenen, ikke? Det skal bare være sådan nogle papstykker, hvor jeg maler et eller andet på. Det er jeg sikkert god til. Jeg tror muligvis, jeg har de ting, jeg skal bruge. Så lad os prøve at se herovre, om det er noget, jeg bare kan lave. Der. Ja. Vi har blomsterne. Vi har træet. Så lad os lave dem. Værsgo. Altså, det var hurtigt, ikke? Der er én ting, vi mangler nu. Kostymer. Vi skal bruge en Anna-Sand-maske. Og det virker som om, at kostymer, det er noget, Anna har taget sig af. Men vi skal nok lige tjekke op på det. Jeg synes altid, at Anna hun er inde og spise på Remis restaurant. Hun vil gerne have en svampepizza i dag. Ja, mad bagefter, ikke? Okay, hun har haft så travlt med alle de andre kostymer, og hun ikke har haft tid til at lave Anders Sand-masken. Armen altså. Så vi skal bruge nogle af Anders Sands fjer for at lave den her maske. Hvorfor ikke bare finde nogle tilfældige fjer? Jeg kan da ikke gå og pille fjer ud af rumpen på ham. Ej, der må ligge nogen rundt omkring. Okay, vi kan se, om der ligger nogen i hans hus. Jeg har sat Anders Sands hus her i den her lille bitte sø, fordi jeg tænkte, der var lidt for mange både nede på stranden efterhånden. Det er et lidt hyggeligt sted, det her. Åh, nej, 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 Anders Sands sover, så kan man ikke gå derind. Ej, vi går lige tilbage og finder de andre ting, vi skal bruge, men jeg tror godt, han kan sove et stykke tid.
Og jeg kan se på nettet, at han sover halvanden time nu. Det kan vi jo ikke vente på. Åh, jeg troede virkelig, det skulle være i dag. For lidt tid siden, der sagde jeg til jer, at I skulle huske mig på, at jeg skulle huske min spade. Sådan, så jeg kunne gå og grave ting op i jorden. Og jeg er faktisk blevet meget bedre til at huske at gå og grave ting op i jorden. Så altså, tusind tak for det. Nu går jeg også bare og vandrer vildeløst rundt, fordi jeg troede, jeg skulle lave den her opgave, så kunne jeg bare ikke alligevel. Så skal vi jo finde ud af, hvad vi så skal lave. Og det var her. Altså, der er stadig masser at gå i gang med. Jeg tænker Stitch. Det er lang tid siden, vi har snakket med Stitch. Vi skal reparere et ødelagt fjernsyn. Jeg har samlet de ting, vi skulle bruge, og nu skal vi bare reparere det. Opgaven handler om, at Stitch skal have en hobby, fordi han går og ødelægger ting hele tiden. Der var det. Stitches fjernsyn. Så skal vi møde Stitch i hans hus. Og det ligger jo lige hernede på stranden. Det er lige her. Halløj, Stitch. Jeg har et fjernsyn til dig. Værsgo. Nu skal vi se fjernsyn, siger han. Vi siger, at vi skal se noget spændende. Han vil se monsterfilm på fjernsynet. Okay. Okay, han er flad og griner, den der monsterfilm. Okay, det var lidt uhyggeligt, det der. Stitch synes ikke, det er uhyggeligt. Det er bare en film, jo. Så Stitch, han vil have, hans hobby, det skal være at tage på eventyr, ligesom heltene i filmene. Vi skal bare lige finde et sted, hvor vi kan gå på eventyr. Han synes ikke, jeg ser klar ud til at tage på eventyr. Han synes, jeg skal tage eventyrtøj på. Hvad så med den her mega flotte dragt? Okay, jamen så kan vi vælge mellem de her t-shirts. Det bliver den der. Og så skal vi have de her bukser. Army outfit. Okay, jeg ved ikke lige med det her. Og så skoene. Combat boots. Jeg tager så lige resten af, ellers så ser det fjollet ud, ikke? Skal ikke have en nederdel ud over. Eller en hoodie jakke. Se lige der. Det er da et fedt outfit. Hvorfor har jeg ikke haft det på før? Jeg ved ikke lige, om jeg synes, mit hår passer til. Vi laver også noget sejt hår, ikke? Det her hår. I sort, måske. Eller bare brun. Måske med noget grønt i. Sådan der. Så håber vi, Stitch kan lide vores outfit. Han vil gerne tage et sted med et uhyggeligt havmonster. Der, hvor de uhyggelige havmonster bor. Så vi skal ned på bunden af den mystiske grotte. Og det er lige herovre. Han bor lige ved siden af. Så er vi her, mand. Hej, her er flot. Stitch er ikke bange, men der er lidt uhyggeligt herinde. Det er okay at indrømme, hvis du er bange, Stitch. Nå, Stitch er ikke bange, fordi jeg er her. Okay, vi går længere ned i grotten. Vi har den gode fe med, så hvis der kommer nogen udyr, så kan vi bare fortrylle dem, ikke? Ej, det er altså også bare en dejlig grotte, den her. Den er her flot. Vi kan lave mad og sådan noget, ikke? Så er vi nede på bunden af grotten. Hvor er havmonster, spørger han. Nå, så det er ikke et godt eventyr, hvis der ikke er noget havmonster. Ej, men det kunne jeg da have sagt mig selv. Han vil se et stort lille havmonster med tentakler. Vi kan da bare hente Ursula. Vi besøger Ursula, men du skal nok ikke kalde hende et monster. Okay, fedt. Så var det jo fuldstændig spild, vi gik herned. Ursula bor lige her. Ursula virker lidt irriteret. Hello? Hvorfor jeg har taget ham med ind i dit hjem? Det var fordi, at han er... det var det der med, at vi skulle ikke kalde hende et havmonster. Han er nysgerrig. Hun vil gerne have, at vi får ham ud herfra. Stitch, så tror jeg simpelthen, vi er nødt til at gå. Hvor er Stitch? Glemte han at gå med, eller hvad? Når han er der, bag den gode fe. Det ville jeg også gøre, hvis jeg var ham. Han synes, det var sjovt, fordi Ursula er et ondt, uhyggeligt monster. Det siger vi ikke lige til hende. Stitch vil gerne se flere havmonster. Måske et venligt et. Det kunne være Ariel. Altså, hun er ikke et monster. Men hun er fra havet, og hun er en havfrue. Så lad os snakke med Ariel. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi laver. Det føles lidt som en umulig opgave at beskæftige et monster eller en alien. Ikke et monster, selvfølgelig. Nå, men det er da fedt, han bare fører mig over til hende, så jeg ikke behøver at undersøge, hvor hun er henne. Så bonder de bare lige her. Så du er et rar havperson. Ikke ligesom Ursula. Ja, du skal passe på med Ursula. Så Ariel har fortalt ham om den gang, at Ursula stjal hendes stemme, så hun hverken kunne snakke eller synge. Stitch ville være meget ked af det, hvis han mistede sin stemme. Jeg synes også, det ville være ret uhyggeligt, fordi så kan man jo ikke råbe om hjælp. Stitch vil gerne synge, og så tænker jeg, kan du lide at lave musik? Det er perfekt, det skulle vi have tænkt på noget før. Musik kan være din hobby. Så kan du spille for hele landsbyen. Okay, sådan der. Stitch øver sig på at lave musik. Det er godt. Fantastisk. Og så har han lige sin lille ukululu, eller hvad det er for en. Nå, men så kunne det jo være, at vi skulle fortsætte med Ariel. Ariel, hun har nemlig en opgave til mig. Og jeg tror faktisk, det er hendes level 10 opgave.
Hun har lige opdaget det mærkeligste, da hun svømmede rundt på øen. Om jeg har tid til at hjælpe hende med at finde ud af, hvad det var? Ja, selvfølgelig. Så hun var nede i den der grotte, som vi var nede i før, ikke? Og der fandt hun en mystisk dør. Hun kunne ikke finde ud af, hvordan man åbnede døren, men der var sådan nogle krassemærker. Så der er nogle andre, der har prøvet at komme derind. Måske er der noget derinde, der kan hjælpe landsbyen. Hun fandt også noget andet dernede. Det er sådan en lille sten, der har de samme udskæringer, som døren havde. Eller rundt om døren. Lad os spørge Merlin, hvad det betyder. Det er den der. Jeg har det egentlig ret vildt over det outfit her. Jeg tænker, vi beholder det. Merlin siger, at det er en slags nøgle måske. Men han ved ikke, hvad der er bag døren. Han har altid troet, at der var folk her, som var på den her ø lang tid før nogle af os var her. Dreamlight Valley er meget gammel. Ældre end dig? Ha! Nå, han ved ikke, hvem de var. Men de her runer må have været deres sprog. Han har set dem forskellige steder rundt omkring i landsbyen. Men han har kun lige begyndt at decifrere, hvad det betyder. Ja, ja. Tag dig god tid. Okay, han tror, han ved, hvad der står. Dem, der lavede den her dør, de ville være sikre på, at der var ikke nogen, der kunne komme igennem alene. Så man skal bruge noget fra de andre landsbyboere for at komme igennem. Er det noget magisk? Så mere sådan følelser. Vi skal fortrylle den her sten ved at fylde den med passion og vrede og glæde og excitement. Spænding, kalder vi det. Så vi skal bare finde 4 landsbyboere og få dem til at holde stenen, mens de har den her følelse. Og Ariel kan hjælpe mig med at finde ud af, hvilke landsbyboere der har været. Jeg tror godt, jeg ved, hvem der er vred. Jeg tror, det er Anders Sand. Men altså, de her bogstaver. Der er vi jo tilbage til det der med, at det er jo faktisk Atlantis-bogstaverne. Og jeg har stadig ikke set Atlantis, og jeg ved godt, det er for dårligt, og jeg lovede det. Det var lektier. Men jeg har ikke gjort det. Jeg har simpelthen ikke haft tid. Hvor blev Ariel også af? Det er så svært at vende mig til det der. Så slap lige af, når du glider rundt omkring i landsbyen, ikke? Bare sådan en ond kopi af mig, som ikke er ond mere. Altså, hvad skal man snart tro på? Ariel er gået hjem. Jeg er nødt til at spise noget, så jeg kan glide lidt rundt. Den der og den der. Vi skal have nogle hårdkogte æg, ikke? Så kommer vi lidt hurtigere omkring. Hun siger, at hende selv, hun kan jo hjælpe med glæden. Det er som om, vi kan føle, at det virker. Så mangler vi jo bare 3. Passion, det må være Remy. Fordi der er ikke nogen, der har mere passion for mad, end han har. Se, nu lyser den ene af dem. Så skal vi bare give ham den her, mens vi snakker om hans mad. Sådan der, vi gjorde det. Tusind tak, Remy. Så hvis det er spænding, så skal vi snakke med Vianna. Nu er der 2 af dem, der lyser. Det virkede også. Okay, det er åbenbart ikke Anders Sand, vi skal snakke med omkring vreden. Det ville jeg ellers tænke var oplagt. Men Ursula? Okay, Ursula bliver selvfølgelig også meget vred. Det så vi lige før, da vi kom ind til hende med Stitch. Det var hun ikke glad for. Altså, jeg kan jo ikke nå hende, når hun er derude. Kan jeg ikke fiske hende op eller sådan noget? Hallo? Kom lige lidt tættere på, mand. Hun er altså en lille drillepind. En stor drillepind. Hun var her lige før. Nu er hun gået herover. Hallo? Hvor bliver hun af? Hvor er hun nu? Nu er hun tilbage der. Nej, det er simpelthen løgn. Nu fanger vi hende. Hun blev sur bare, vi nævnte Ariels navn. Oj. Vi har fyldt den med vrede. Fantastisk. Sådan der. Så har vi fået fyldt den med alle de her emotions, følelser. Nu skal vi ned i grotten. Så skal vi se, om vi kan åbne den dør. Ej, hvor er det spændende, altså. Vi skal finde ud af, hvor vi skal sætte den her i grotten. Altså, er det overhovedet hele vejen nede? Det ved vi jo ikke engang, om det er. Er det her? Længere ned. Vi skal jo til at starte med bare finde døren i virkeligheden. Nå, det er den der dør. Okay, det var en stor en, den der. Er det sådan en, jeg har båret rundt på? What? Der er sket noget. Og prøv lige at se, hvad der er bagved. Nej. Er det noget, vi kan samle op? Vi tog den. Vi tager hjem til Ariel og viser hende den. Nu skal du bare se, Ariel. Wow, den er godt nok flot. Hun synes, det ligner nogle krystaller, som hun fandt på nogle af artefakterne, som hun fandt, da hun var på den der øde ø. Så alle de her ting må have været lavet af de mennesker, der boede her for lang tid siden, før for glemslen. Før nogen af os kom til landsbyen. Hun har sat den derop. Jeg synes, det er som om nogle af tingene lyser mere op nu. Du er en ægte ven, Ariel. Åh, hun giver mig noget. Det er hendes kjole. Og et jakkesæt, som jeg sikkert også ser rigtig godt ud i. Jeg prøver at se, de lyser. Det er det, der ikke gjort hele tiden. Ej, hvor har blevet flot. Så det var Ariels level 10 venskabsopgave.
Altså, så må jeg da næsten hellere lige tage den kjole på. Så prøv lige at se, hvor fin jeg er nu med blåt hår og det hele. Det matcher. Ej, det ser godt ud. Så fik vi også hjulpet et par landsbyboere i Disney Dreamlight Valley i dag. Jeg synes, det har været super fedt. Hvis du også synes, det har været fedt, så husk at smide videoen et like og skriv det gerne til mig som kommentar. Du må selvfølgelig altid gerne komme med forslag til, hvilke opgaver vi skal lave i næste video. Og ellers så må du have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej! I don't fit to you.